Motionsspring i dag, eller hvad? Foregående rytter fik 4 sejl i tiden 76,36. Hvad siger du? Jeg kunne ikke finde den der gode, som der er lidt. Det har været lidt far. Nej, det har jeg ikke. Ja, hun har nok været lidt. En toucher. Rune, vil du så lidt springe op og ned for mig, der skal springe? Tak. Næste rytter er start nummer 26, Marie-Louise Petersen på Nydamgård Serrano, og så bliver vi start nummer 27, Christina Madsen, og start nummer 28, Sara Krohmann Rosenlund holder sig klar.